vasket dine sko? Har du børstet dine hænder? Har du redet dine bukser? Har du børstet på din seng? Ja, så er du, så er du en guttermand. Og så er du en forvalterdreng. Du lader døren stå, og lyset brænder fint, og åbner for både gas og vand, og lagt dit tøj på gaden. Ja, så er du en guttermand. Ja, så er du en forvalterdreng. Har du sagt nogen grimme ting i dag? Har du stjålet noget, min dreng? Har du skubbet til gamle folk? Har du løjet for din mor? Jeg var lige ved at lade være, men nu har jeg gjort det, så det skulle faktisk være i orden nu, håber jeg da. Ja, så er du en guttermand. Ja, så er du en forvalterdreng. Har du spist med din røv? Har du tisset med dine øjne? Har du spyttet med dit hår? Og kastet op med næsen? Ja, jeg har gjort det. Men jeg var lige ved at lade være. Det skulle altså være i orden, håber jeg. Ja, så er du en guttermand. Ja, så er du en forvalterdreng. Kom her, det skider jeg på. Det er på tide, at vi siger tingene lige ud til hinanden. Hvis vi skal gøre håb om at udvikle en ideologi, kritisk pædagogisk strategi, det skider jeg på, så er det kortene på bordet. Her og nu. Vi skal have et nyt system, skal vi jo. Er vi ikke enige? Jo, selvfølgelig alt det. Men hvad skal vi gøre? Ja, det er netop, hvad skal vi gøre? Ja, vi skal simpelthen fremme vores socialiseringsbaggrund. Og derfor har jeg fået søgt om 90.000 kroner til en lille sommerrevy. Ja tak, det er en sommerrevy.